Jeg har et foredrag om, hvordan man kan få det bedre med Parkinson eller andre kroniske sygdomme. Hvordan du ved at glemme sygdommen og i stedet for koncentrere dig om stress i dit liv, kan få færre symptomer. Jeg har et firma, der hedder Robyggeren. Jeg gik internationalt og har en hjemmeside, der hedder hopeshortcut.com. Og jeg fik til opgave at lave et foredrag til en af de lokale Parkinsonforeninger. I har her indholdsfortegnelsen til det her. Vi er ved at tænke på stress, og krop, følelser og tanker kan få det så meget bedre. Så det her, det er jo ikke noget, jeg har fundet på helt alene. Vi har den amerikanske Parkinson-organisation, som har en rigtig fin side, som fortæller en hel masse om, hvad I kan gøre ved den her stress. Alt, hvad jeg siger, er underbygget videnskabeligt. Og hvem er jeg så? Jeg har 7, snart 8 års erfaring med at hjælpe folk med Parkinson til at få det bedre. Og jeg kører sådan nogle lange coachingforløb. Jeg har et community, man kan være med til. Jeg poster, jeg interviewer folk, som har fået det bedre. Og jeg udarbejder og sælger kurser omkring alt det her. Og I kan finde mig på alle de her sociale medier. Det er bare at gå i gang med at få noget ny viden om alt det her. Jeg er først og fremmest kendt i biologi, det vil sige, at der er rigtig meget videnskabelig bund i det, jeg gør. Jeg ved rigtig meget om kemiske forbindelser, og det bruger jeg faktisk en hel del. Dyreadfærd, fysiologi, cellebiologi osv. Så har jeg et ekstra personligt gear som troubleshooter, og jeg er rigtig god til at se mønstre, og det har jeg brugt rigtig meget i det her arbejde. Derudover er jeg certificeret coach og terapeut. Og det vil sige, at jeg er god til at hjælpe folk med at finde ud af, hvad det er, der stresser dem i deres liv. Og det kan være lige her nu, at der er gang i nogle ting, men ofte så er det altså fortiden, der driller os. Og det her, det er min hjemmeside, hvor I kan finde en hel masse informationer om mig. Og oppe i toppen for eksempel er der en blog, man kan læse lidt mere om, hvad det er, vi går og tænker og laver. Der er kurser at købe her. Der er, hvordan I får fat i mig. Der har min Facebook-gruppe, og den synes jeg, at I skal blive medlem af. Det er desværre på engelsk, men tænker, at de fleste af jer godt kan være med der. Så meld jer til og husk at gå ind en gang om ugen for eksempel og kigge, fordi Facebook, de er lidt slemme til ikke at vise jer de ting, der foregår. Så få en god vane med at gå ind og kigge der. Jeg arbejder sammen med Gary Sharp. Gary Sharp har haft Parkinson i 15 år og er i gang med at få det bedre. Han har også fundet ud af det samme, som jeg har fundet ud af. Det har han skrevet om i 8 år på den side, der hedder Outthinking Parkinson. Og I kan finde mig i 3 artikler her. Der er min historie. Da jeg var 30, var jeg gift med en Ph.D.-studerende, og han blev syg. Han fik cancer. Og lægerne fik vi at vide, at det var typisk unge mænd med lang uddannelse, der fik den her form for cancer. Og så var det bare det, jeg synes, hvad er det lige, der foregår? Kan man tænke sig til cancer? Den lille nagende tanke, den blev ved med at sådan spire i mig og blive større og større. For hvad var det her for noget? Fordi det passer rigtig godt til ham. Dengang var han Ph.D.-studerende. Nu er han professor på et universitet og har det godt. Hvad er det, som går imod alt det, vi har lært? Det er ikke bare tilfældigheder. Det er ikke bare genetik. Man kan altså åbenbart også læse sig eller tænke sig til sygdom. Så senere hen, så tog jeg et kursus og blev coach og terapeut.
Og der var en af lærerne, der fortalte mig en historie om en mand med sklerose, der havde brugt en af de teknikker, vi lærte til at få sig selv ud af kørestolen igen og normalt gående. Og der var den igen. Hvad var nu det? Vi har lært hele vores liv, at når man først har en kronisk sygdom, så er der ikke rigtig noget at gøre. Men det er der altså. Selv med de her sygdomme, som vi har fået at vide, er nogle af de værste. Så derefter lavede jeg et miniprojekt, hvor jeg fandt fire mennesker med hver deres kroniske sygdom og gav dem fem lange sessioner. Og der blev jeg så imponeret over, hvad jeg kunne gøre. Selvfølgelig kunne jeg ikke helbrede dem på 5 timer, det var, vidste jeg da godt. Men jeg udvalgte en lille bitte del af deres symptomer og arbejdede på dem, og jeg blev faktisk temmelig imponeret over, hvad jeg som helt ny coach kunne gøre. Tænk på, at jeg kommer fra den her videnskabelige baggrund, hvor at man ved, at der ikke kan gøres noget, så bare det at kunne gøre en lille smule, synes jeg var ufattelig interessant. Så i løbet af de næste 3 år, der studerede jeg, studerede, studerede på internettet, på YouTube, og jeg fandt andre mennesker, der havde fået det bedre. Jeg læste en masse studier omkring det her, og det endte med, at jeg skrev en bog om alt det her, og så startede jeg et firma. Jeg troede, jeg skulle ud og hjælpe danskere, men det var svært at få fat i folk. Men jeg mødte Gary Sharp, og mødt og mødt. Vi havde jo hele tiden begge to postet om det her, så jeg fandt frem til ham. Og i 2022 begyndte vi at arbejde sammen, fordi vi har nøjagtigt de samme meninger om det her. Og så her på det seneste, så har det for alvor taget fart. Folk ude i verden er ved at finde ud af det. Ja, der er noget om snakken. Ja, så har jeg også lavet et kursus om alle de her ting. Og jeg har lavet nogle kurser sammen med Gary Sharp, så I alle sammen kan få flere informationer om det her. På 3 år brugte jeg 10.000 timer på at finde ud af det her. De her informationer, jeg fandt ud af, dem grupperede jeg. Jeg udarbejdede en teori, som forklarer, hvordan folk får det bedre, og hvorfor osv. Og det udmundede så i det her kursus. Jeg valgte så at lave en hjemmeside, der hedder Hope Shortcut, og det er simpelthen fordi, at hope, altså håbet, er den største forandring fra, åh nej, der er ingenting at gøre, til ja, der er noget at gøre, og få åbnet den her dør ind til en ny viden. Du kan gøre så mange flere ting for at få det bedre. Og shortcut, genvejen, det er at stille sig på skuldrene af mig og Gary Sharp og få den viden, så du ikke også behøver at bruge 10.000 timer på at få den her viden. Så vil jeg lige vise jer en bid af den her video, som viser noget om, hvor dramatisk af vores natur kan være. Og så vil jeg selvfølgelig bede dig at lægge mærke til, at her er faktisk nogle symptomer, som ligner Parkinson. Og måske også andre sygdomme, så kig godt efter. Her er et lille bid af en video, som viser dig noget om, hvor meget at stress kan påvirke folk fysisk. Det her er nogle soldater, som er vendt hjem efter krigen, og man sagde, at 15% af de folk, der vendte hjem efter Første Verdenskrig, havde udviklet fysiske symptomer, ikke fordi at de var blevet ramt af krudt og kugler, men fordi de havde været i nærheden af noget dramatisk.
set nogle døde mennesker, måske skudt nogen selv. Måske de har været i en skyttegrav, hvor det hele bare var gået amok, men de var ikke sårede. Her er der så en dyr, der hedder en opossum. Der er sådan en engelsk ordsprog, som hedder play possum. Vi kender det som at spille død. Og det er ikke noget, de spiller, det er simpelthen ens instinkter, der gør, at man bliver mere stiv, hvis man bliver truet. Og det er måske en klokke, der ringer hos nogle af jer, som har stivhed som symptom. Det eneste er, at vi behøver ikke nødvendigvis at have det i hele kroppen. Det kan bare være en del af kroppen. Her er så en video, som jeg vil vise lidt af. Jeg håber, I vil selv se den hele. Og den her video fortæller, at de typiske symptomer, vi kender fra for eksempel Parkinson, det er faktisk et tegn på, at du er i den tilstand, der hedder fight, flight or freeze. Our brain sometimes misinterprets safe situations as dangerous and can set off false alarms. When the amygdala, our brain's watchdog, senses and barks danger, our body enters survival mode. Legs and hands can start trembling and feel weak, while tension starts building in big muscles like the thighs, neck and shoulders. Ja, en ret interessant film, der er meget kort om en lille hund, som er til dyrlæge og er blevet, jeg vil kalde det, ramt af det instinkt, der hedder frys. Så den ser helt udstoppet ud, men det er den altså ikke. Her har jeg sat alle eller mange af symptomerne på Parkinson og på kæmp, flygt og frys over for hinanden. Og I skal være velkommen til selv at søge det, men de er jo nogenlunde de samme. Det er lidt andre ord, man bruger. Tremor i stedet for trembling. Hvad nu, hvis Parkinsons symptomer var mere stress, end vi egentlig tror? Her har jeg min bog. Den findes på store biblioteker. I kan købe dem på Saxo Forlag. Og det var det, jeg havde fundet ud af efter de sidste 3 år. Den er temmelig tyk, men den ene tredjedel, det er alt det her teori, jeg snakker om. Og så er der en tredjedel om, hvordan man kan hjælpe sig selv. Og så er der en tredjedel, som er en masse opslag og bilag, som man kan hente mere viden. Jeg er ved at udarbejde en bog på engelsk. Der var en af mine klienter, der spurgte, om jeg ikke ville lave en bog på engelsk, fordi han synes, det her er faktisk temmelig vigtigt og temmelig spændende. Og det er jeg så i gang med, og mit engelsk er ikke super fantastisk, så det jeg gjorde i stedet for, det var at tage nogle af alle de interviews, som jeg har lavet med folk gennem tiden, og lave en transcription, så det blev tekst i stedet for video. Og den vil jeg så samle, og den er som end snart færdig, den bog, måske der bliver mere end én bog. Og lige nu følger jeg den her fyrs råd, han er selv forfatter, om at udgive den på Amazon. Og måske kommer den til at hedde det, som står her. Måske finder vi på noget andet. Men det skal nok komme, og hvis du melder dig til mit nyhedsbrev, så vil der selvfølgelig komme en meddelelse eller to om det. Hvorfor har du ikke hørt om det her noget før? Jamen, vi er som mænd flere rundt om på jordkloden, der har råbt højt om det her i mange, mange år. Og der er mig fra Danmark, der er Gary fra England, der er en fra Australien, der er nu også en dame fra Sverige, der råber temmelig højt om alt det her. Men vi kan bare ikke råbe dem helt jordklodet op. Sådan er det. Vi må have det til at sprede sig lidt mere naturlig vej. Vi har ikke adgang til medierne. Og lige nu er det meste af verden
hænger fast i de her gamle overbevisninger om, at der ikke er noget at gøre. Men du har sikkert allerede hørt, at dans er godt, og boksning er godt, og så videre. Og det er jo så det af den viden, som vi har samlet sammen til dig, og har teori om, hvorfor det hjælper, og hvordan du kommer i gang med at få det bedre selv. Og så er der det her med, at i vores verden, sygdom, død, ulykker, katastrofer, det får vi at vide fra den ene dag til den anden. Men de her mere naturlige, positive ting, det går langsomt. Og sådan er det. Der er ingen penge i det, vi siger for store virksomheder. Så der er ingen, der har interesse. Historisk er der en overbevisning om, at Parkinson er konstante symptomer, og du kan ikke gøre noget for at få det bedre. Det kan blive værre og værre og værre. Men de sidste, jeg ved ikke, 10 år, er der kommet en ny overbevisning, der siger, at stress påvirker symptomerne rigtig meget, og det kan du sikkert selv mærke. Så hvis der sker noget lidt dramatisk i dit liv, jamen, så får du flere symptomer. Og hvis du er på en dejlig ferie med søde mennesker, så bliver symptomerne mindre. Så hvad er egentlig stress? Kortvarig stress, det er en tilstand, som gør, at vi kan komme ud i det her kæmpe flygt og frys, så vi kan reagere rigtig hurtigt. Og det har vi brugt i millioner af år på at overleve. Vi er jo dem, der overlevede, der sidder her og i det her moderne samfund, hvor der ikke er meget urskov tilbage. Men det er altså grund til, at vi sidder her, at vi har været i stand til at komme op i det her kæmpe flygt og frys. Måske I kan huske i 1970, der lige pludselig var der en masse erhvervsfolk, der døde som fluer. Der gik lidt tid, inden man fandt ud af, at det var en ny tilstand, der hed stress. Og det er jo fordi, vi er gået fra at være landbrugssamfund til et, kan vi kalde det, kontorsamfund, mere stillesiddende samfund. Og det kan kroppen faktisk ikke tåle. Her fandt jeg en side om stress, signaler på stress, og jeg ved ikke, om I kan genkende, der er i hvert fald et af symptomerne, som vi kender fra Parkinson. Og det er jo ikke, stress er rigtig fysisk. Her har vi, at der står, at 1.500-1.400 danskere dør hver år af stress. Det er jo meget fysisk sygdom. Så dem, der ikke dør af stress, har selvfølgelig også nogle fysiske symptomer på stress. For at sige det meget kort, stress er et fattigt ord. Vi mangler nogle ord i den forbindelse, så jeg bruger stress i den bredest mulige paraply til at samle de her reaktioner, kroppen har. Så stress er kroppens svar på enhver ændring væk fra en rolig tilstand. Ofte vil du finde roen igen hurtigt, men hvad hvis du ikke gør? Så bliver du ved at være i den her stresstilstand, og hvis du er i den her stresstilstand i årtier, jamen så sætter det sig et spor på din krop. Så længerevarende stress er, når du ikke kan komme hurtigt nok tilbage til den her rolige tilstand. Og der er nogen, der siger, at hvis du er urolig stresset i mere end 20% af dagen, så vil der komme nogle symptomer på stress lige så stille. Så vil der komme nogle symptomer på stress lige så stille ind i din hverdag. Alle kroppens funktioner bliver påvirket, fordi kroppen skubber dig ind i de her instinkter, kendt flygt og frys. Og det er ikke meningen, at du skal huske, lave celledeling, sårheling, fordøje maden, lugte, smage. Du skal bare afsted, og det skal være nu. Du skal flygte fra en far, kæmpe med en far, eller gemme dig ved en far ved, at du fryser.
Så det er altså kort tids overlevelse, vi er ude i, når vi har kæmpet, flygt og frys, hvor alle de langtids overlevelsesstrategier bare bliver glemt her og nu. Det er ikke meningen, du skal føle sig. Det er ikke meningen, du skal kunne huske, hvor du har gemt maden til vinter. Du skal overleve nu og her de næste 5 minutter. Og ja, der er ikke nogen tiger og løver i Danmark, men vores krop reagerer altså stadigvæk, som om der var. Det her er de ting, der bliver nedprioriteret, når du bliver påvirket af stress. Og det er en masse vigtige ting, og du kan jo nærmest se de sygdomme, der kommer i halen på manglende hukommelse, dårlig fordøjelse, reproduktion. Og så er de nederste ting her, det er jo, hvordan de påvirker syn, hørelse, smag og lugt. Og det kender vi jo fra sådan nogle langtidsvirkninger fra sygdommen. De ting, der så kommer i stedet for, det er jo, at kroppen gør sig klar til at kæmpe og løbe. Det vil sige, det er forhøjet blodtryk, øget blodsukker, muskelspændinger og også rystelser, hvis du bliver siddende på din stol og gør ingenting. Det kender vi fra hunde og heste. Hvis ikke de får lov at afreagere, hvis ikke de får lov at gøre, hvad der er naturligt, de begynder at ryste, hvis de gerne vil hen til en hund og lege med den, eller hvis de bliver bange og vil væk fra den, så begynder de at ryste. Det tror jeg, de fleste af jer også har set. Frys, det er, at din krop bliver låst, så du ingenting kan gøre. Det var det, vi så med den her hund hos dyrlægen. Og det kan være i dine fødder. Det kan også være i hele kroppen. Den her frys, den findes i flere former. Vi kalder det deer in headlight, hvor de her fødder og krop låses. Playing possum, som vi har set, udtørring af bindevævet. Så det gælder om, det er altså at komme tilbage til den her ro igen. Og det er ro i kroppen, og det er ro i tankerne. Og hvordan gør man så det? Ja. Mere og mere ro giver færre og færre symptomer. Så det er altså den retning, vi skal. Så, som jeg nævnte før, hvor store er dine kernesymptomer? Hvor store er de, når du vågner? Når du er ude med gode venner? Når du er på ferie? Og inden du falder i søvn? Har du kun konstante symptomer? Er det halv af hver? Eller er det måske det meste af det stress? Ja. Jeg giver dig lige et lille bitte øjeblik til refleksion. Luk dine øjne og lige tænk tilbage på den sidste uge eller den sidste ferie. Hvor stor er din kerne af symptomer? Den konstante del af symptomer. Hvornår bliver dine symptomer større? Er det, når du møder nye mennesker? Når du venter i kø ved kassen? På café og restaurant? Når du er travlt? Når der er store begivenheder i nær fremtid? Eller noget helt andet? Luk dine øjne og tænk lige et lille øjeblik, hvornår er dine symptomer størst? Så hvordan kan du så reducere stressen og reducere symptomerne? Hvad gør du allerede? Er der allerede noget, du gør, hvor du er bevidst om, at du faktisk bliver mere rolig af at gøre den her aktivitet? Der er masser af ting, som er ude nu, hvor man siger, at det er godt for folk med Parkinson og godt for alle andre
med andre sygdomme også. Du kan være dans og boksning måske, at du har et bedre velbefindende bagefter. Så giver dig lige et lille øjeblik. Luk øjnene. Hvad gør du allerede, der gør dig mere rolig? Og det jeg er ude efter, det er jo ikke, hvad piller du tager, men hvad aktiviteter du gør. Og jeg vil godt lægge for med at sige, at hvis jeg skal slappe af, så skal jeg ud på Hursøen og sejle kajak. Jeg bevæger mig, jeg snakker med mine rokammerater og får en masse dejlige input fra naturen. Hvorfor er der så mange aktiviteter, der hjælper med at reducere symptomer? Har de noget til fælles? Det er jo det, jeg har brugt årevis på at finde ud af. Og ved at finde alle de her aktiviteter, fandt jeg ud af, at der selvfølgelig er nogle fællestræk ved dem. For eksempel er der en masse af studier, der siger, at line dance hjælper for folk med Parkinson, og vals hjælper for folk med Parkinson, og ballroom dancing hjælper for folk med Parkinson. Og lad os bare sige, at jeg vil gætte på, at næsten alle typer af dans hjælper for folk med Parkinson, hvis bare du kan lide musikken, og du kan lide at danse. Så lad os putte det ned i en skuffe her, og kalde det, ja, dans hjælper. Så i mit arbejde fandt jeg selvfølgelig alle de her mange hundredvis af aktiviteter, der kan hjælpe. Men jeg fik delt dem ind i fire grupper, og jeg kalder det de fire strategier til at få det bedre. Og hvis du kender dem, så bliver det meget, meget, meget nemmere for dig at navigere i det her. Hvad kan du hver dag gøre for at få det bedre og reducere din stress? Og jeg har brugt 8 år på det her. Det var ikke for, at jeg tjente mange penge i den periode. Så det har jeg lavet et kursus om, og det koster penge, og sådan er det. Jeg skal også betale min husleje, og det er okay. De andre aktiviteter, du laver, er også betalt af nogen af skattevæsenet, som samler penge ind fra os alle sammen og betaler til din neurolog og terapeuter. Og dine piller, der er ikke noget, der er gratis her i verden. Det er bare, her er det desværre dig, der kommer til at betale mig. Det er ikke noget, vi kan få tilskud til fra skattevæsenet. Sådan er det desværre nu. Vi håber engang i fremtiden, at der bliver penge, ikke mindst til forebyggelse, men også til de ting, der rent faktisk hjælper. Det gælder om, det er en øget bevidsthed om sammenhængen mellem stress og symptomer. Når du finder ud af, hvad du gør, som giver dig flere symptomer, og hvad der gør, der giver dig mindre symptomer, så vil det hjælpe dig helt enormt meget. Og hvis du også ved, hvorfor det hjælper, eller hvorfor det bliver værre, så bliver livet bare nemmere og nemmere. Her er en video for et par, som fortæller i simple ord og vendinger, hvordan at man kan få det bedre ved at kigge på de her aktiviteter, du laver gennem dagen. Og her er det godt, og hvordan du kan få en bedre dag ved at ændre nogle få ting. Og det er jo det, jeg hjælper folk med at få den her indsigt i, hvad kan de gøre selv for at få det bedre. Hej så, hvordan gik det? Det er rigtig dårligt. Det var en dårlig dag på banen. Hvordan kan det være? Hvad skete der? Jamen, der var ikke noget, der fungerede. De første 4 hold, der fik jeg ikke nogen point på overhovedet. Og så jeg var kørt mig selv op i et eller andet. Det blev stresset og anspændt i kroppen. Jeg kunne ikke ramme bolden, hvis det var afstanden. Så efter 9 huller, der opgav jeg, så kørte jeg hjem. Det gad jeg ikke spille mere i dag.
Det var en skrøn. Hvad tror du kan gøre anderledes, så du ikke skal blive det igen? Jeg tænker, hvis jeg prøver at få slappet af, inden jeg skal ud og spille, og så dropper jeg til point. Så jeg bare spiller og gemmer pointene, så jeg ikke stresser mig op på den måde, så tror jeg, det går bedre. Det lyder som en god idé. Det tror jeg, prøver næste gang, jeg skal ud og spille. Ja. Okay? Ja. Hej, du ser glad ud i dag. Ja, det gik skide godt, ja. Det, no. Det var meget bedre. Jeg sagde til dem, at jeg spillede med, at jeg ville ikke tælle point i dag. Og det kunne jeg godt forstå. Så jeg spillede uden at tælle point. De første 9 huller, så tager jeg ikke point. Og så synes jeg, at det kørte egentlig godt. Så begyndte jeg at tælle point på de sidste 9. Og det kørte bare. Så det var virkelig. Ej. Det var godt. Det fungerede. Godt, du fandt en løsning på det. Ja. Super. So today we're going to see one of my clients, Michael, that this day had a bad tremor when I came to visit him, and I helped him to take care of this tremor. And the last part of the video you can see him doing it himself. So, have a look. I have some days where my hands are right hand is shaking more than other days. And today is one of the bad days. I don't know exactly why it is different from day to day, but today it is shaking a lot, my right hand. And it disturbs me in my concentration. So, on a scale on 0 to 10, how big is this? Right now it's 8, 9, 10. Yeah. Around. And it's been going like this all day? Yeah, if there's something I have to concentrate about, if I can relax, it's not so bad. But if I have to perform something, it is worse. We have been doing EFT for a couple of minutes. Maybe 10 minutes. Can you show me your hands? How much are you shaking now? Right now it's on 0, but I think it's starting a little bit now, but it's not so much as before. So, what do you think about this, that you can go in and out of the tremor by doing EFT? I tried it several times and I can feel that it helps me, but I'm not so surprised anymore. I can also start my tremor just thinking of something stressing for my work. I know I can start and stop my tremor in that way. Thinking of something stressing and it will start, and thinking of something that calms me, and it will stop. But now it's difficult to stop it totally. Yeah, but it's okay. It's a long journey that we are on here. Yeah, right. Quite a long journey. Yeah. We have used different techniques for half an hour. Yes. Can you please show me your hands? Hands up. Hands up. What did you think about you being able to go to this peaceful place where you have no tremor? It's a nice feeling. What was your question? That we for half an hour have worked with techniques and now you have no tremor. Hmm. What do you think about that? Well, it's I think that it is something I would like to practice some more times so I can do it myself.
And hopefully I can maybe use these techniques using during a day. And now, sorry to interrupt you, now you start shaking a bit. Yes. And it's because you try to perform saying something in English. Yes. Can you try going back to the other state again while we see it here? Total acceptance that of course you're shaking and people are watching. That's yes. Okay. Yes. Try to accept it. Is there any danger here? No. No danger. No reason to be nervous. It may take some time. Here you can see Michael is taking his concentration from I don't know where he was, what he was thinking about, and turning in it to his inside world right now where there's no danger, and you can see his tremor stops. It's not easy for him, but he's slowly learning that's the way to do it. Maybe that's help now. Yeah. So no pressure on you. It's okay people think what they are thinking. Yes. It's just me, how I am. Just surrender to the fact. Try and relax. Let it go. Let it go. Let it be. So how is it that you are actually capable of going out and in of this peaceful state? It's a nice thought. Nice. To know for me that I have these tools, but I have to learn to use them. You can consider it like a car you're driving in different gears. So you have a peaceful gear, and that's what we are aiming for you. And then you have an alarm gear where you are all your instincts are telling you that something might go wrong. And then when you are in this state, you build up tension. And it's this tension you see, so if there is really something life-threatening, you should run from it or fight it. But you stay in the alarm state, building up tension. Yes. And as soon as you go back into the peace, that you surrender to the situation you are in, you are not using your stress gear anymore. Yeah. Jamen, jeg er 55 år, bosiddende i København. Jeg har arbejdet som sygeplejerske gennem hele mit liv, indtil for 7 år siden, hvor at jeg fik stillet diagnosen Parkinson. Det var i år 2017. De værste symptomer, jeg havde på det tidspunkt, det var, at jeg havde meget langsomme bevægelser. Når jeg skulle række ud efter noget, så var det slow motion. Mine børn synes også, det så mærkeligt ud. Den måde, jeg gik, for eksempel gik jeg med museskridt. Og så havde jeg ligesom en stiv højre side, hvor at, selvom jeg lå helt stille, så havde jeg sådan en øget muskeltonus i både arm og ben, som var enormt generende, og som jeg ikke kunne. Jo, nogle gange, så kunne jeg godt få det til at gå væk, hvis jeg mediterede. Men det var der stort set hele tiden, og det var jeg meget hæmmet af. Noget af det værste, jeg oplevede, det var også at
få den diagnose i forhold til, at jeg aldrig har været syg. Jeg lige pludselig har fået en kronisk sygdom, som faktisk kun vil blive værre og værre ifølge det, man kunne læse sig til. Det bevirkede, at der var nogle dagligdagsfunktioner, som jeg fik svært ved. Nogle gange så kunne jeg næsten ikke få tøj på. Jeg måtte virkelig spare på min tid, fordi jeg var så udmattet. Madlavning, sådan noget som at røre en gryde, det kunne jeg lige pludselig ikke. Den der bevægelse, hvor man drejer rundt, det gik alt for langsomt til, at jeg kunne for eksempel lave mad eller sovs for især. Så en af de værste symptomer, det var også, og det har jeg til dels stadigvæk, men at strukturere en samtale eller strukturere noget sådan en opgave, det fik jeg også lige pludselig svært ved at overblik. Og det gjorde så, at jeg ikke heller ikke kunne fortsætte som sygeplejerske. Jeg havde også noget med finmotorikken i den ene hånd, som gjorde, at det kunne være svært at sidde med en computer. Igen, altså der var ting, som jeg ikke var opmærksom på, fordi jeg ikke vidste, men jeg udsatte mig selv for nogle situationer, hvor at jeg havde ikke energien til det, men det plejede jeg jo at have førhen. Så der var nogle ting, altså, hvor jeg ligesom overskred min grænse. For eksempel kan jeg huske, at jeg skulle besøge en rigtig god veninde fra Bornholm, som snakker rigtig meget. Det kunne være der 4 dage. Det kunne jeg slet ikke, altså jeg måtte hele tiden, især når vi nåede sådan aftentid, sige, at jeg blev nødt til at lægge mig. Det også da hun så var taget afsted, så var det flere dage, før jeg ligesom var tilbage i habituel tilstand. Jeg har hele tiden gået til boksning. Der oplevede den her sådan lidt psykiske form for påvirkning. At jeg oplevede, at jeg fik ikke ret meget ros, fordi at jeg havde svært ved det boksning der. Tværtimod så fik jeg hele tiden at vide, hvad jeg gjorde forkert. Og det stressede mig også. Men samtidig vidste jeg, at det var godt for sygdommen og dyrke noget motion, så der var jeg sådan i et dilemma. Men ja, så var det, jeg fik kontakt med Lilian i 2021, og jeg gik hos hende. Jeg var der faktisk 20 gange. Jeg kan huske, det startede meget med at prøve at få håb om fremtiden, fordi det hele var så dystert for mig, og jeg tænkte bare, at jeg kunne se mig selv sidde i en kørestol. Det var jeg slet ikke gearet til på nogen måde selvfølgelig, men der var det godt at få snakket det igennem, og Lilian påpegede, at vi arbejdede på, hvordan vi kunne mindske den der stress og nervøs energi i kroppen. Og jeg må sige, at det hjalp mig rigtig meget. Jeg synes, at sådan noget som at have myldretanker og bekymringer og nervøs energi, hvis ikke man prøver at få lidt, hvad kan man sige, lidt styr på det og ud af, hvad man kan gøre for at være bedre ved sig selv, så hjælper det rigtig meget på symptomerne. Og det igen, der smitter det så også af på, at jamen, så er det måske ikke så slemt, når jeg selv kan gøre noget til forskel fra i starten af forløbet her. Ja, jeg blev meget mere opmærksom på, hvornår jeg skal sige til og fra, og dykker en masse motion. Det er både boksning stadigvæk med bordtennis, og jeg også startet til ridning, som skulle være godt for balancen. Og så også det her med meditation og starte dag med noget udstrækning, og jeg har ligesom fået struktur over det. Så jo, det har hjulpet rigtig meget. Lige nu for eksempel, der kan man stort set ikke se, at jeg har den sygdom. Så har det været det sidste halve års tid. Jeg tilskriver meget det en stressreduktion, der har været i mit liv, som jeg så bærer frugterne af nu. Det var sådan overordnet set, hvordan det har været for mig. Jeg tager næsten ikke at tro på det, men jeg har stort set ikke nogen symptomer. Og det så var det sidste halve år, jeg også begyndte at gå ned i medicin. Fordi at der er ingen grund til at tage en masse piller, hvis det er, man kan undvære dem. Så stille og roligt, så er jeg begyndt sådan at trappe lidt ned af det her apparat levodopa, som jo er kendt for at have en masse grimme bivirkninger. Det sidste halve år, der er jeg gået 4 piller ned. Så jeg vil sige, det er omkring en tredjedel, at jeg er gået ned i medicin. En anden årsag til de her symptomer kan måske spores tilbage til min barndom, hvor jeg havde nogle udfordringer i forhold til min mor, som var psykisk syg, og som jeg hjalp rigtig meget. Senere hen, inden det her brød ud, og for en 7-9 år siden, der passede jeg også min mor, da hun lå for døden og tog plejeorlov. Så døde min kæreste efter 11 år, og så fik jeg den her sygdom. Jeg har ellers altid været glad for de steder, jeg har været. Der var en masse forskellige ting, der skete. Så, hvad hedder det, den afdeling, jeg var på, lukkede ned, og vi blev så flyttet til en anden afdeling. Og det var egentlig en rigtig fin sted at være. Der var ingen weekendvagter og aftenvagter og sådan noget. Men der var en rigtig dårlig stemning. Og det sammenholdt med, at min kæreste var syg, og jeg arbejdede det sted, hvor jeg dybest set ikke brød mig om at være. Det pustede også i. Og det synes jeg også, jeg har fået bearbejdet hen ad vejen her.
Og det har jo så også hjulpet en hel del på det. At det ikke har slugt så meget energi, som det gjorde. Jamen, et godt råd kan være at få bearbejdet det trauma, man render rundt med, og den rygsæk, som der efterhånden er fyldt med propfyldt terræn med dårligdom. Og få snakket om de ting, der har fyldt meget, og få det ud. At man prøver at se på muligheder i stedet for begrænsninger også. Det er nok det råd, jeg vil give videre. Så en af de vigtige ting i det her, det er jo at opgradere din tænkning. Din sygdom kom ikke fra ingenting. Den forsvinder heller ikke af sig selv, medmindre at du får noget mere viden om alt det her. Hvis du ser her til siden, der er en mand, der har en masse tanker, og der er en kvinde, som kigger på det, der er omkring. Og jeg tror godt, I kan gætte, hvad for en af de her to, der har Parkinson. Jeg kan blive ved i en uendelighed at snakke om de her emner. Jeg har temmelig stor viden på det her område. Hvad er teorierne bag, at stressreduktion virker, og hvad er det, du kan gøre? Men nu er det tid til at kigge på mine links, komme ind i min gruppe, måske være med i mit community, få noget viden om alt det her, og komme i gang med din egen rejse for at få det bedre. Jeg håber, vi ses. Hej igen.